af mit livs eventyr H.C. Andersen i uddrag. Dette er del 6. Det er mine eventyr, der ubetinget i Danmark sættes øverst af alt, hvad jeg har leveret. Jeg må derfor dvæle lidt ved disse dækninger, der ved deres første fremtrædelse slet ikke her blev opmuntrende modtaget, men først siden, som sagt, er holdt deres store erkendelse. Kun et par måneder efter, at improvisatoren 1835 udkom, fulgte det første hæfte eventyr, der ikke blev stort anset, ja som sagt, men beklagede endog så, at en forfatter, der nylig havde gjort endog et slag skridt fremad i improvisatoren, straks igen sank tilbage og kom med noget så barnagtigt som disse eventyr. Her hvor jeg vist nok fortjente ros, erkendelse og opmuntring, i det min produktivitet brød frem i en ny retning, fik jeg kun dadel. Flere af mine venner, hvis dom jeg sætte pris på, rådede mig også aldeles fra at skrive eventyr, men sagde almindeligt, at jeg ikke havde talent derfor, og at det ikke var noget for vor tid. Andre mente, at ville jeg forsøge mig deri, burde jeg studere de franske eventyrmønstre. Månedsskrift for litteratur omtaler aldeles ikke min eventyr, og aldrig nogensinde gjort det. Tidsskriftet Danora for kritik og antikritik, redigeret og udgivet af Johannes Nick Høst, var 1836 det eneste, som gav en anmeldelse, der nu lyder ganske morsom, men dengang naturligvis bedrøvede mig. Anmelderen siger, at disse eventyr ville kunne more og børn, men det er så langt fra, at disse deri ville kunne finde nogen opbyggelse, at anmelderen end ikke tør indestå for den indlæsning og den læsnings uskadelighed. I det mindste vil vist ingen påstå, at barnets takt for sømmelighed skærpes, når det læser om en prinsesse, der sovende rider på en hunds ryg hen til en soldat, som kysser hende, hvorefter hun selv lysvågen fortæller denne smukke tildragelse som en underlig drøm osv. Eventyret Prinsessen på Ærten finder anmelderen savner saltet, og det forekommer ham ikke blot udelikat, men endda uforsvarligt, for så vidt barnet deraf kan indsuge den falske forestilling, at så høj en dame altid må være for skrækkelig ømskindet. Anmelderen slutter med det ønske, at forfatteren ikke fremdeles ville spilde sin tid på at skrive eventyr for børn. Disse påtrængte jeg mig imidlertid så levende, at jeg ikke kunne opgive det. Jeg havde i det først udkommende hæfte ligesom Museos, men på min måde givet gamle eventyr, hvilket jeg havde hørt som barn. Den tone, hvor i det endnu klang for mig, var mig den naturligste, men jeg vidste nok, at den lærte kritik ville dadle dette sprog, for altså at stille læseren på et standpunkt, kaldte jeg dem eventyr fortalt for børn. Uagtet min mening var, at de skulle være både for børn og ældre. Det første hæfte sluttede med et originalt Lille Lises blomster. Dette havde man mindst at udsætte på, uagtet det dog er temmelig beslægtet med Hoffmann, og har allerede også en rod i fodrejsen. Min lyst og trang til at skrive eventyr tog til. Jeg kunne ikke lade det være. Det lille glemt venlighed enkelte viste overnævnte selvopfundne eventyr fik mig til at forsøge mine kræfter i således at digte flere. Året efter udkom et lille nyt hæfte og snart et tredje, hvor i endnu var det største af de opfundne, nemlig den lille havfrue. Ved dette eventyr især blev opmærksomheden vagt. Den jeg tiltog ved de følgende hæfter. Hver juletid udkom et, og snart hørte det næsten til, at på et juletræ måtte mine eventyr ikke savnes. Herr Fister og Jomfru Jørgensen gjorde endog så forsøg på at fortælle enkelte af eventyrene fra teateret. Det var noget nyt og en afveksling, fordi til overmættelse hørte deklamationsnummer. Det tog sig ud, og især i den seneste tid særdeles veloptaget, derimod ikke straks. En af Tysklands betydeligste æstetikere talte engang med mig om disse fortællinger fra scenen og skattede det højt, i det han derhus tilføjede, at det danske publikum måtte være et meget dannet, smagfuldt publikum, som således kunne nyde kernen uden alt glimmerskal. Jeg kunne have svaret, men det gjorde jeg ikke. Det er næppe eventyrene, men der giver bifald, men den højt skattede kunstner eller kunstnerinde, der fortæller dem. For at stille læserne på deres rette sted, havde jeg, som sagt, betitlet de første hæfter Eventyr fortalt for børn. Jeg havde sat mine småfortællinger på papiret ganske i det sprog, med de udtryk, i hvilke jeg selv mundtligt havde fortalt dem for de små, og var kommet til den erkendelse, at de mest forskellige aldre gik ind derpå.
Børnene morer sig mest ved, hvad jeg vil kalde stafagen. Den ældre interesserer sig derimod ved den dybere idé. Eventyrene blev en læsning for børn og voksne, hvilket jeg tror i vor tid er opgaven for den, der vil skrive eventyr. I begyndte at finde åbne hjerter og døre, og nu udslettede jeg, fortalte for børn og lod tre hæfter nye eventyr, hvilket jeg alle selv havde opfundet, og som blev optagende herhjemme med alle erkendelse. Jeg kunne ikke ønske en større, og følte ordentlig angst derved, en frygt for ikke at kunne ved hvert nyt hæfte hævde en så opblomstrende dom. Det var Fædrelandet, der første alle danske numre og skrifter gav mig en hædrende erkendende anmeldelse. Det første hæfte af nye eventyr med den grimme ælling, Nattergalen etc. kom ud. Det var Fædrelandet, som senere omtalte udlandets store velvilje for disse mine dækninger. Således meddelte det 1846. I det londonske blad, The Athenaeum, der er blevet bekendt for upartiskheden af sine kritikere over engelske skrifter, anmeldtes oversættelsen af Andersens eventyr på følgende måde. Skønt det ville vide, synes en grille, kunne vi dog nok forsvare den påstand, at den mest passende form for en anmeldelse af dette værk ville være en alfemelodi, sådan som Weber digtede for havfruerne i hans Oberon, eller som Litz improviserende kan viske i en mild begejstret stemning. En almindelig Cheapside-anmeldelse er for firkantet, for skarp, for ugraciøs til at indbyde finfølende læser til bladet, der er så fulde af fortryllelse som disse. Kan verden blive gammel, kan digteren, som nogle klager over, være udartet til et måneskinsvæsen, der spiller sin tid med at rode i forfædrenes grave efter deres skjulte rigdomme og skatte, der er så udsøgte som disse, endnu fra tid til anden kommer frem for dagens lys. Hvilke modsætning mellem den første dom hjemme og den første dom ude? Det var den åndfulde P.L. Møller, som her i Danmark varmt og levende udtalte sig om eventyrene. Jeg var så godt som den eneste, der på den tid vågede på tryk at udtale sig rosende over mig som digter. I Dansk Pantheon, hvortil han skrev de fleste biografier, stillede han mig højt og hæderlig, men hans dom i det hele og over mig var ikke dengang stort respekteret, men var ham imod, da han i mange anskuelser slet ikke fulgte øjeblikkets strømning. Imidlertid, det var en offentlig stemme for og ikke imod, om mine eventyr talte godt herhjemme og ude, og derved efterhånden vandt jeg kraft til at modstå de krænkelser, der kunne komme. Jeg havde fået fast fod. Der strømmede et vederkvægende solskin ind i mit hjerte. Jeg følte mod og glæde, opfyldtes af en levende trang, efter endnu mere at udvikle mig i den retning, trænge ind i eventyrets natur, end mere at lægge mærke til den rige kilde i naturen, jeg havde at øse af. Og man vil vist, følger man den orden, hvor i mine eventyr er skrevet, føle en fremadskriden, se en mere klar fremtrædende idé, en større mådehold i at benytte midlerne, og som jeg tør sige det, mere sundhed og naturfriskhed. Som når man skridt for skridt hugger sig en vej op ad en stejl klippe, havde jeg i hjemmet fra en side hugget mig fremad, og så mig indrømmet og erkendt en bestemt sikker plads i min fædrelands litteratur. Denne erkendelse og mildhed hjemme udrettede mere hos mig end al hård skånløs kritik. Inden i mig blev det klart af, der kom en ro, en erkendelse af, at alt selv det bitre i livet havde været nødvendigt for mig til min uddannelse og lykke. Et uddrag fra et andet sted. Fra dette tidspunkt knytter sig et venskab af stor åndelig betydning. Tidligere har jeg alt omtalt enkelte personer af offentlig karakter, som har været af indvirkning på mig som digter. Ingen har i ædlere betydning været det mere end dem, jeg her vil vinde til. Den, ved hvem jeg lærte ligesom mere end at glemme mit eget jeg og føle det hellige i kunsten, erkende den mission, Gud har givet mig som digter. Jeg går tilbage til 1840. En dag, i hotellet i København, hvor jeg boede, så jeg på tavlen antaget mellem fremmede fra Sverige, Jenny Lind.
Jeg vidste allerede dengang, at hun var Stockholms første sangerinde. Jeg havde samme år været i naboskabet, Nyt Hæder og Velvilje. Jeg troede, at det ikke var passende at gøre den unge kunstnerinde min opvartning. Hun var dengang uden for Sverige aldeles ubekendt. Ja, jeg tør tro, at selv i København var kun meget få kendte hendes navn. Hun modtog mig høfligt, men dog fremmed, men næsten koldt. Hun var, sagde hun, på rejsen i den sydlige del af Sverige med sin far og taget et par dage hen over til København for at se denne stad. Vi skiltes igen fremmed for hinanden. Og jeg havde indtrykket af en ganske almindelig personlighed, der snart igen udslettes. I efteråret 1843 kom Jenny Lind atter til København. Min ven balletmester Bourneville, hvis elskelige kone er en svensk præstedatter og veninde med Jenny Lind, fortalte mig, at denne var her i byen, at hun venligt erindrede sig mig, og han nu havde læst mine skrifter, det ville fornøje hende at se mig. Han bad mig følge med sig til hende, og da med ham anvendte min overtalelse til, at hun gav nogle gæsteroller på Det Kongelige Teater. Jeg ville, sagde han. Jeg blev ganske henrykt ved hendes sang. Vi kom op til Jenny Lind, og ikke som en fremmed blev jeg nu modtaget hjerteligt, rakte hun mig hånden, talte om mine skrifter og om Frederika Bremer, også hendes deltagende veninde. Talen kom snart på optrædelse i København, og Jenny Lind ytrede en stor angst derfor. Uden for Sverige har jeg endnu aldrig sunget, sagde hun. I mit hjem er de alle så milde og gode mod mig, og om jeg nu optrådte i København og blev peben ud, jeg tør ikke. Jeg sagde, at jeg naturligvis ikke kunne drømme om hendes sang, ikke kunne dømme om hendes sang, den jeg aldrig havde hørt, hvis det heller ikke hvorledes hendes dramatiske fremstilling var. Men det var jeg forvisset om, at således som for øjeblikket stemning var i København, ville hun med en nogenlunde stemme og lidt dramatisk spil gøre lykke. Jeg troede, at hun turde våge det. Over nogle vild overtagelse bragte københavnerne en af de største nydelser, de har erholdt. Jenny Lind optrådte op som Alice i Robert. Det var en åbenbarelse i kunstens rige. Den ungdomsfriske dejlige stemme trængte til alle hjerter. Her var sandhed og natur. Alt fik betydning og klarhed. I en koncert sang Jenny Lind sin svenske sange. Det var noget så ejendomligt, så henrivende. Man tænkte ikke på koncertsalen. Folkemelodierne øvede deres magt, fremborgerne af så ren kvindelighed med geniets udødelige præg. Der var stor henrykkelse i København, at mange fornemme kredse forsømte Jenny Lind for at besøge italienerne, der var i mode og ikke gik til hende, da ingen berømmelse endnu havde, var jo ganske menneskeligt. Men stor begejstring vagte hun dog hos alle, som hørte hende. Jenny Lind blev den første kunstner, hvem de danske studenter bragte en serenade. Fra hotellet flyttede hun hjem til Bourneville, hvor hun som en kær slægtning og veninde levede i familien. Med denne var hun en eftermiddag fulgt ud til instruktør Nielsens, der dengang boede i Frederiksberg Allé, og her i den dæmrende aften overraskes hun ved fakkelskær og sange. En af dem var af F.L. Høt og en af mig. Hun udtalte sin tak ved at synge et par af sine sange, og jeg så hende skynde sig til de mørkeste krog og græde sit hjerte ud. Ja, ja, sagde hun, jeg skal arbejde, jeg skal stræbe, jeg skal blive dygtigere end jeg er, til jeg atter kommer til København. På scenen var hun den store kunstnerinde, der overstrålede hele sin omgivelse, hjemme i sin stue, en bly ung pige med hele barnets sind og fromhed. Hendes optrædelse i København gjorde epoke i vores operas historie. Hendes optræden og personlighed viste mig kunsten i sin hellighed. Jeg havde set en af dens vestaler. Hun rejste til Stockholm og derfra skrev kort efter Frederika Bremer til mig om hende. Som kunstnerinde er vi fuldkommen enige med Jenny Lind. Hun står så højt, som nogen kunstnerinde i vores tid kan stå. Men de kender hende dog ikke nok i hendes hele betydning. Tal med hende om hendes kunst, og de skal forstå hendes forstand. Se hendes ansigt stråle af begejstring. Tal dernæst med hende om Gud og religionens hellighed, og de skal se tårer i de uskyldige øjne. Hun er en stor kunstnerinde, men endnu større som menneske. I efteråret 1845 kom hun igen til København, og entusiasmen var utrolig og almindelig. Rygtets glorie gjorde jo, at geniet bliver anskueligt for alle. Folk bivorkererede formeligt uden for teateret for at få en enkelt billet.
noget som gentog sig siden gennem Europa og Amerikas stræder. Jenny Lind trådte op hos os og forekom selv hendes tidligere beundrere endnu større end før, til man fik lejlighed til at se hende i flere og højst forskellige partier. Hendes norma er plastisk. Hver stilling kunne være det skønneste model for en billedhugger, hvad der kunne synes en dybtænkt studium af her øjeblikkets indskydelse, og ikke det studerendes forspejlet. Altid nyt og altid sandt. I København udførte Jenny Lind alle sine partier på svensk, de øvrige syngende gav deres på dansk, og de to beslægtede sprog smeltede smukt sammen. Der føltes intet som forstyrret, selv i regimentets datter, hvor der er meget dialog, fik det svenske noget karakteristik, noget yndigt glædeligt. Og hvilket spil? Ja, ordet selv er en modsigelse, det var natur. Noget mere sandt er aldrig gået over en scene. Hun viser os ganske det ægte naturbarn, opvokset i lejren. Dog den medfødte ynde, den medfødte adel, går igennem hver bevægelse. Regimentets datter og søvngængersken er vist nok Jenny Linds uovertræffeligste partier. Ingen anden vil i disse kunne stilles ved siden af hende. Man lærer, man græder, man har godt deraf, som er en kirkegang, man bliver et bedre menneske. Man føler, at Gud er i kunsten, og hvor Gud står ansigt til ansigt for os, der er en hellig kirke. I århundreder sagde Mädelson til mig om Jenny Lind. Fødtes ikke en personlighed som hendes, og hans ord er min overbevisning. Man føler ved hendes fremtrædelse på scenen, at den hellige drik rækkes os i et rent kar. Hun ville være en fremstillerinde for min Valborg, udbrød øenslager med lysende øjne og skrev et smukt, dybtfølt digt til hende. Torvalsen erkendte geniets glorie hos hende alt ved første optræden, og da jeg i parkettet dengang præsenterede dem for hinanden, bøjede han sig ned og kyssede hendes hånd. Hun blev som et blod og ville kysse ham igen, og jeg troede, og jeg stod forskrækket, da jeg kendte publikum, der har mere kritik end gemyt. Intet kan udslette Jenny Linds storhed på scenen uden hendes egen personlighed hjemme. Et klogt, et barnligt sind øvede her sin forunderlige magt. Hun var lykkelig ved ikke længere, ligesom at tilhøre verden. Et fredeligt, ensomt hjem var dengang hendes tankers mål, og dog elskede med hele sin sjæl kunsten, følte hun sin mission i den og var beredt at følge den. Et ædelt, fromt synd som hendes bliver ikke fordærvet ved hyldst. En eneste gang hørte jeg hende udtale følelsen af sit talent og glæden over det. Det var under dette hendes sidste ophold i København. Næsten hver aften optrådte hun i operaen eller balletten. Hver time var optaget. Der hørte hun om forening til forsømte børns frelse, deres virken og fremgang. Midlerne var der endnu meget ringe. Jeg var en af dem, der talte med hende derom. Men har jeg da ikke en fri aften, sagde hun. Lad mig give en forestilling til indtægt for disse børn, men så vil jeg... Vi har dobbelte priser. Dette var noget, hun dengang ellers holdt strengt på, der ikke måtte ske, når hun her sang. En forestilling blev given, hun gav senere af Jægerbruden og af Lucia til Lammermor. Den sidste især var noget så mægtigt gribende, at selv Walter Scott næppe i sin tanke har set et skønnere, mere tro billede af den ulykkelige Lucia. En betydelig indtægt kom der ved den forestilling, jeg nævnede hende, denne sum, sagde hende, at ved den var nu et par år det stakkels børn hjulpende. Der lyste hendes ansigt, tårerne stod i hendes øjne. Det er dog dejligt, at jeg således skal synges, udbrød hun. Min broders hele sind skattede jeg hende, var lykkelig ved at kende og forstå en sådan sjæl. Under hele hendes ophold her, så jeg hende dagligt. Hun var i borgeren Vils hus, og der kom jeg mest af tiden. Før sin afrejse gav hun i Hotel Royal en stor middagsfest, hvortil alle, som havde, hvad hun kaldte, gjort hende tjenester, var indbudne, og jeg tror alle på nær mig fik en lille erindring om hende. Bournonville overrakte hun et sølvbær med indskriftet til balletmester Bournonville, der har vist sig som en fader mod mig i Danmark, mit andet fædreland. I Taksilsens ord, Bournonville udtalte, lød det, at nu ville alle danske være hans børn for at blive Jenny Linds bruder. Det blev mig for mange, svarede hun spørgende. Jeg vil så hellere vælge en for dem alle som broder. Vil de Andersen være min broder? Og hun nærmede sig mig, klinkende med de fulde champagneglas, og broderens skål blev drukket.
Hun forlod København. Brevduen fløj stundom mellem os. Hun var mig uendelig kær. Og vi mødtes igen. Som de følgende blade ville fortælle. I Tyskland og England så vi hinanden. Der kunne skrives derom en dækning. En hjertets bog. Jeg mener mit, og det tør jeg udsige. At ved Jenny Lind har jeg først forstået kunstens hellighed. Ved hende har jeg lært, at man må glemme sig selv i de højere tjeneste. Ingen bøger, ingen personer, ingen bedre og mere forældrene, for en tid virkede ind på mig som digter end Jenny Lind, og det er derfor naturligt, at jeg så længe og levende må dvæle ved erindringen om hende.